Som 9-årig kom Lisa Lenz til Danmark fra Hviderusland, og herefter tilbragte hun 7 år af sin barndom i en flygtningelejr. Hun er netop kommet hjem fra Miss World-konkurrencen, hvor hun var Danmarks bidrag til finalen. Og nu sidder du her og ser fantastisk ud, vil jeg gerne have lov at sige. Tusind tak skal du have. Og godmorgen og velkommen. Godmorgen til dig også. Det er ikke mere end et par uger siden, du stod på scenen i Johannesburg i Sydafrika, nomineret som en af verdens smukkeste kvinder. Hvordan var det at stå der? Det var helt fantastisk ubeskriveligt. Det er en meget, meget speciel følelse at stå foran så mange mennesker og få lov til at repræsentere sit eget land. Man er meget, meget stolt, når man står deroppe. Og ja, det er en stor ære, og der er masser af nerver på, men man er også spændt på, hvordan det kommer til at gå, fordi konkurrenceforløbet har varet så længe, ikke? Så det var en meget, meget stor oplevelse at stå deroppe. Hvad med sådan personligt det her med, at der er altså en fagjury, som har sagt, du er en af verdens absolut smukkeste kvinder? Ja. Det er ikke rigtigt noget, jeg selv har tænkt over som sådan. Det kan da ikke men være det, rigtigt. Men det er selvfølgelig, ja, det er meget smigrende, vil jeg sige. Det må da være en meget rar følelse at stå der med at vide, at hey, der er faktisk nogen, der synes, at jeg er en af de smukkeste kvinder i hele verden. Ja, det er noget af en følelse. Men der er jo så mange smukke kvinder med. Vi var jo 109 piger, der var afsted, og det er nogle fantastiske personligheder, nogle meget, meget smukke piger. Lad os lige se, vi har faktisk nogle billeder fra konkurrencen. Vi kan lige prøve at se dem her. Finalen den foregik, som sagt, i Sydafrika. Den strækker sig faktisk over en hel måned. Du er der i en måned. Hvordan foregår den måned? Altså, vi startede jo med at ankomme til hotellet, hvor vi alle sammen fik en chaperone. Og det var en slags anstandsdame, som passede på os, og hun sørgede for omkring 3-4 piger, som hun hele tiden skulle holde styr på. Og ja, det var en, der fulgte os konstant, og vi måtte ikke være alene på noget som helst tidspunkt. Og der er selvfølgelig, sikkerheden er selvfølgelig helt det top, men man var for det meste isoleret på selve hotellet i den måned, man var der. Og det var ret svært, fordi man er jo vant til at være meget selvstændig herhjemme, og lige pludselig var der en, der hele tiden skulle følge en, og ja, man måtte ikke rigtig noget selv. Det er lidt ligesom at være til de olympiske lege, både sådan med sikkerhedsopbud og oppasser, og man er sådan fuldkommen isoleret fra omverdenen i en måned. Det må man sige, ja. De andre piger, du siger, der er 109 af dem, og I er jo i konkurrence, og det var I meget i starten, men hvordan var jeres forhold sådan igennem konkurrencen? Altså lige til at starte med, der kunne man godt mærke, at de første 2 uger, der var der meget, altså meget konkurrence, og man talte ikke om mange andre ting end det, der foregik. Men hurtigt fandt man ud af, at man kun havde hinanden til at dele alle oplevelserne med, fordi man har jo ikke sin familie med eller sine venner, så man kommer hurtigt til at savne dem. Så man opbyggede meget hurtigt et venskab til mange af pigerne, så vi var rigtig gode til at både støtte hinanden, bakke hinanden op, når der var brug for det, men også både have det sjovt, men også være professionel, når det virkelig galt. Ikke? Du vandt ikke konkurrencen, det gjorde en 21-årig russisk kvinde, og for mange ville det måske være nok at ligesom sige, okay, jeg var altså blandt de 109 smukkeste kvinder i verden, men det var det ikke for dig. Hvorfor var det ikke det? Nej, det var lidt svært for mig, fordi det ligger jo meget til mig at være konkurrencemenneske, for det er jeg jo, og jeg har brugt utrolig meget energi og tid på selve forberedelsen op til konkurrencen. Så selvfølgelig var det svært at acceptere, at jeg ikke vandt, men jeg synes, at jeg fik markeret Danmark på verdenskortet alligevel. Jeg kom med i top 16 til talentshowet, hvor vi skulle optræde foran en masse børn. Ja, fordi det handler ikke kun om at stå og se stanghammerne godt ud på en scene. Man skal rent faktisk også kunne noget andet. Ja, det er rigtigt nok. For eksempel så er det her talentshow, hvor du valgte at lave en taekwondo-opvisning. Ja, fordi du dyrker kampsport. Ja, og det er jo meget atypisk for selve konkurrencen. Og jeg har fået designet en lyserød taekwondo-dragt specielt til showet. Og så lavede jeg en serie til Safredue-musik, og det imponerede rigtig, rigtig mange mennesker, og publikum var fuldstændig vilde med det. Dommerne valgte så en mere klassisk vinder, som var en sanger, men det var helt sikkert noget, folk var vilde med. Men altså, hvorfor? Det er jo ikke nødvendigvis noget, man forbinder med modelarbejde, det her med at dyrke kampsport ved siden af. Hvad er det, det giver dig at dyrke taekwondo? Jamen, det giver mig rigtig meget i min hverdag. Det gør, at jeg er meget målrettet i dag. Og blandt andet konkurrencemenneske, at jeg gerne vil opnå de resultater, eller de resultater, jeg sætter, eller de mål, jeg sætter mig for, mener jeg.
Som sagt, så er du oprindeligt fra Hviderusland. Du kom til Danmark som 9-årig og tilbragte en stor del af din barndom i en flygtningelejr. Har det betydet noget for den person, du er i dag, og som du sidder her i dag, og det konkurrencemenneske, du er, og den kampsport, du dyrker, og ligesom de mål, du sætter dig i livet? Jamen, det har det helt klart, fordi det har jo givet mig lysten til at markere mig på en eller anden måde i det danske samfund, og også kunne være med til at hjælpe nogle folk, som også er i nød, som jeg selv har været, og opnå en eller anden form for status. Men hvordan kan du gøre det? Det kan jo blandt andet ved, at for eksempel, jeg er ambassadør for to velgørenhedsorganisationer. Den ene hedder IBIS, som skaber uddannelse for børn i Sydafrika og Sydamerika. Og en organisation, der hedder Safe and Alive, som skaber trygge omgivelser for kvinder, der har været udsat for menneskehandel. Så det er der, jeg engagerer mig lige pt. Og så har jeg så fået æren til at repræsentere Danmark til noget, der er så stort som Miss World, men også verdensmesterskaberne i taekwondo. Og hvad skal der så ske nu? Fordi nu vandt du så ikke, men nu sidder du her, du har repræsenteret Danmark, du har repræsenteret dig selv, nået et mål. Hvad skal der ske nu? Jamen, jeg blev nødt til at ofre nogle ting for at være med i konkurrencen. Jeg fik ikke lov til at fortsætte på min uddannelse på Mediehøjskolen, så jeg får først lov til at fortsætte til næste år. Nu har jeg et år til at finde noget andet at lave. Miss World har helt sikkert åbnet nogle døre for mig. Jeg har fået nogle jobtilbud både i udlandet, men også herhjemme, nogle tv-optrædener og lidt forskelligt. Og vi er stolte af dig, Abby. Tak. Så i hvert fald tusind gange tillykke med, at du nåede finalen, og mange tak, fordi du kom. Tak. Og Ole, nu vil du faktisk afsløre et bæretrik, er det ikke rigtigt? Jo. Det vil det. Hvordan man får den bløde nuka ind i kransekagen. Lige nøjagtigt. Lige præcis. Jamen, vi har jo rullet lidt blød nuka. Jeg skar bare lige nogle skiver, og så har jeg simpelthen bare rullet den på bordet. Og så er det, så hvis man kun har sådan en tylle, jeg har nogle andre. Men denne her, så tager jeg simpelthen, giver den en ordentlig, bare sådan et godt drøn dernede af. Ja. Og så er det, og så kunne man jo tage sin slev her. Ja. Enten lige fugte den, bare lige med lidt vand. Og så trykker du simpelthen bare stille og roligt ned i. Og så, ja, har du lige pludselig... Skal jeg så gøre noget? Ja, så kan du for eksempel... Dude. Sådan. Og den var lige det længste, så bare lige tage enderne af her. Det kan jo bruges igen, eller man kan gå og hyggespise med den. Lige trykker den en lille smule ned. Det skal ikke ligge og blive dårligt.